I musical-sammenhængen der er det jo helt uhørt at have 70 mand i graven. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet det i Danmark eller på den sags skyld andre steder. Og det er en af grundene til, at jeg har sagt ja. Jeg synes simpelthen, at størrelsen på projektet er så spændende, at det vil jeg gerne være en del af.